som besluttede en dag at drage ud i verden på egen hånd. Hele sommeren havde de det super godt. Nu var det mandag, og klokken var 12. Lige pludselig begyndte det at sne en lille smule. Det var koldt, og de havde ikke noget sted at bo. De besluttede at begynde med at lave et hus hver. Den dovneste gris lavede et hus af halm, og den mellemste lavede et hus af træ, og den klogeste gris lavede et hus af mursten. Nu var det tirsdag, og ulven Bent var meget sulten. Nu gik Bent hen til den dovne gris og sagde, gå ud af dit lille hus, for jeg er sulten. Men den dovne gris sagde, nej tak, jeg vil ikke blive til ulvemad. Men så sagde ulven, nå, men hvis du ikke kommer ud, så puster jeg dit lille hus om kul. Så sagde grisen, det kan du ikke. Jo, jeg kan, sagde ulven. Så prøvede ulven at puste, og ulven pustede og pustede, og nu var huset blevet ødelagt. Den dovne gris havde ikke et sted at bo. Nu løb den hen til den mellemgrises hus, som var lavet af træ. Men ulven gik efter det. Nu sagde grisen, kom ud af jeres lille hus. Men grisene sagde, nej tak, vi vil ikke blive til ulvemad. Men ulven sagde bare, nå, men hvis jeg ikke må komme ind, så puster jeg jeres lille hus om kul. Og så pustede ulven det lille hus om kul. Og nu var de to grise nødt til at løbe ind til den kloge gris. Men ulven sagde, hvis I ikke gider at komme ud, så puster jeg jeres lille hus om kul. Men det kunne den ikke. Hvad skal jeg så gøre, sagde ulven. Men så kom ulven i tanke om, at han kunne gå igennem skorstenen. Nu kravlede ulven op i skorstenen, men imens inde i huset sagde den dovne og den mellemste gris. Hvad skal vi gøre? Men den kloge gris sagde, bare vent, jeg har en plan. Men grisene var stadigvæk bange. Ulven kom op i skorstenen, men ulven vidste ikke, at der var en meget varm suppegryde. Ulven skreg og løb hen til en sø, og 3 små grise så aldrig ulven Bent hjem. Og det lød lykkeligt til deres dages ende.